Jeg ser, at der var fuld pointhøst på hjemmebane sidste gang her, og god opbakning, ikke mindst fra bag det ene mål, hvor vi har fået en ny og ung fangruppe, der blæser jer fremad. Hvordan er det i kampen? Jamen det er skønt. Altså, som du siger, det er en ung fangruppe, vi har fået startet herude, men bare det, at der er nogen, der kommer og støtter, og at det så er nogle unge gutter, som ser op til nogle af os spillere derinde, det er jo fantastisk. I sådan en lille by som den her, så de her drenge, de kan få nogen at se op til og noget at stræbe efter, det er bare super fedt. Og siden vi rykkede op, så ser man flere og flere små drenge, der løber rundt herude, og både til træning og til kampe, så det er super fedt at kunne give noget igen til de små børn, der render rundt herude hver eneste dag og træner. Og hvad giver de jer under kampen? Jo, men altså, når man løber rundt derinde, så tænker man ikke over, hvem det er, der står hæpper. Man tænker på, at der er nogen, der bakker en op, og om det er nogle ældre, nogen, der står heroppe på balkonen, eller om det er nogle små børn, det er sådan set ikke det, man går og kigger på, men bare det, at man kan mærke, at der er nogen, der bakker op, og det har vi 100% kus, og det giver noget ekstra, og det giver nogle ekstra meter i benene, det giver noget ekstra vilje, og så giver det også bare noget ekstra glæde at spille fodbold, når der er nogen, der følger med, og nogen, der bakker op. Så det har været positivt, siden vi rykkede op, at der kom flere mennesker, og det var også det, vi håbede, så det går den rigtige vej. Nu er I lige inde og takke dem efter sejren forleden. Er det med til at binde klubben sammen også, kan man sige? Ja, 100%. Altså det er det mindste, vi kan gøre. Det er lige at gå ned og give drengene en high five og en krammer, eller hvad det er, om vi taber eller vinder, det er sådan set underordnet. De kommer herop for at støtte os, og så skal vi også give tilbage, og først og fremmest, så skal vi give tilbage med på fodboldbanen, og så uanset hvordan kampen ender, så skal vi være store nok til at gå ned bagefter og sige tak til de små drenge og give dem en krammer eller en high five eller hvad det er. Nu har I så Esbjerg på hjemmebane næste gang, der går ud for, at du har en opfordring om, at de skal komme igen. Ja, 100%. Altså alle mennesker, de som var her sidst, de vil forhåbentlig også have lyst til at komme igen, og hvis vi kan få 10, 20, 30 mere hver eneste gang, fordi vi leverer godt derinde, så vender det jo op i mange til sidst. Så vi håber, at der kommer flere og flere, og vi får noget opmærksomhed omkring det. Så det giver noget til hele klubben, at der er mennesker heroppe. Folk de får snakket, og man får udvekslet ord og kontakter. Og så det er kun positivt, uanset hvem det er, der kommer. Bare der kommer folk. Tak for det.